Velkommen til endnu en gang Let's Play Blood Bowl. Mit navn er Jakala, og jeg skal spille med D-Day Warrior, som er mit kæreste vaveteam. Sidste gang, ja, det blev en kort kamp, i det at modstanderen han trak sig allerede ved runde 2 eller 3, så opgav han. Så derfor så fik jeg min minotaur tilbage, som har været skadet. Og så gik jeg ned på 3 team rerolls, i det at jeg gerne helst vil ligge under 2000 lige nu i team value. Vi spiller i Open Ladder sæson 14, og sidst der lå vi 2078. plads. I det vi har vundet nu, så ligger vi på en 1199. plads, så vi er jo sprunget noget frem, må man sige. Nå, men lad os se, om vi kan finde en modstander og forhåbentlig vinde endnu en kamp. Så fandt vi en modstander, og det blev et orkhold. ORC. Lad mig se, hvem er, vi skal møde. Vi skal møde... De har en trold. Vi skal møde nogen, der hedder... Klan Bearhawk. Klan Bearhawk, om han hedder... Grizzly Bear. Ja, orker. Hvordan ser det ud her? Det er en trold. Trolden har blok. Han har en lineman, der er skadet, så han er kun på 11 spillere. Han har guards på bitserne. Han har blok på stort set alle sammen, også black orksen. Ja. Hvad havde han i? Han har 4 team rolls, 9 i fan factor og 1 approach carrier. Jeg giver ham 110, smækker han det sidste i og køber en troldmand. Det kan godt være, han gør det. Nu må vi se. Ej, han køber en ekstra doktor. Det er måske også meget smart, når man møder et kæreshold. Og så smækker han 40 oveni og køber en blot reservat. Ja, hvorfor ikke? Nå. Det bliver spændende at se, hvordan kampen går. Let's play. Vi spiller på min hjembane. Ja, der har vi jo så mit hold. Han starter med bolden. Nu må vi sætte op efter forholdene.
Take it. Gør så den der. Hvad skulle han? Yeah. And welcome, Grizzly Bear, if you're watching the match. And I'm doing this in English, so no, not in English, in Danish, of course. Yeah. Tager på dansk. Han har fame plus en. Nå, lad os da bare komme nærmere. Ikke, ja tak. Han har ikke noget tackle, så jeg kan dodge igennem alt det her skidt. Ja tak. Det er derfor jeg valgte ham med dodge til at være der. Ikke noget pal. Ja tak. Så tager vi en stand firm. Gør vi da. Han vælger at løbe ned der. Nej, der står hans. Så vil han sgu nok gerne have ham ned der. Ja, perfekt. Han skulle bruge sure hands på den der. Det var ikke dumt. Det var ikke dumt. Men vi starter den her løb den vej rundt. Ja, vi satser på.
Skal vi det? Vi lever ned og smækker ham der på huden. Ja tak. Og kom. Skidt der ikke så meget ved. Så er spørgsmålet, om vi skal... Så vil vi gerne have den der væk. Vi bliver stående. Det var lidt ærgerligt, da han gik wild. Nå, så gik han med det. Kun stunt, heldigvis. Ja, det er ham der, der har jumpet. Det må de jo selv om. Det skal jeg da ikke klage over. Hvad gør han der så? Vi tager ham. Godt nok modigt, at han ikke kigger op og blokker for ham der. Ja, tak. Kom så. Ja, tak. Knockout. Ud med dig, min lille ven. Nå nej, jeg havde jo ikke jump op med ham. Åh. Det glemte jeg. Vi løber herover. Hold op med det. Jeg skulle ikke gøre det, jeg skulle ikke gøre det. Wild animal igen. Men så gør vi den med glæde. Eller noget. En tern. Altså. Ah. Ja, det var lidt for ikke at sige meget ævle. Sådan er det.
der. Han er mighty dope. Det er jo ballade. Så tak der. Ej, det kunne jeg godt have, den kunne jeg godt have spillet bedre. Det kunne jeg godt. Men okay, han har en black overhovedet nu. Kommer jo nok igen. Oh. Burn mode. Next game. Ej, det er ikke godt. Det kunne jeg godt have gjort bedre. Følg med. Ja, tak. Kunne jo sådan set godt være ham lidt der. Eller hvad? Vi tager chancen her. Kom. Ja, tak. Og spiller ikke særlig smart nu. Lige nu spiller jeg ikke særlig smart. Nå, heldigvis så kunne han også bevæge på et dog. Ah, så slår han den lige. Det var ikke dumt. Tak skal de have. Tak skal de have.
han har jump up. Så virker den ikke, det er typisk. Typisk. Ikke falde. Ikke falde. Hold nu op. Ja, jeg bliver nødt til at prøve. Ah! Ah, jeg kunne have fået ham ned der. Godt nok har han ude. Det ene og det andet. Nå, nu får han da scoret. Tillykke, tillykke. Hvis jeg nu så kan være så heldig og så hurtigt få scoret den første halvleg, så i anden halvleg kunne holde den, og så score til sidst, så har jeg jo stadig vundet. Han får selvfølgelig sin overhovedet. Sådan er det. Men det havde vi jo, også gange. Sjovt, den har lukket sig der. Ja. Jamen, vi har da brugt en masse rerolls. Skal jeg ikke komme ind på det? Nix. Ja, jeg fik da heldigvis endnu et lyve ud. Den er helt dernede.
jeg nu tager den der dør på døren. Ja, hvorfor ikke? Kom så. Ud med ham. Det er okay. Det er okay. Der også. Gør vi det? Knockout. Det var ikke godt. Jamen, vi løber lige her om bagved. Vi må se, hvad der sker. Gjorde han ikke det der? Gjorde han det? Jeg har et reroll. Det glokker jeg ham til, det jeg gerne vil. Ja tak. Det jeg kan gøre nu, det er, at jeg kan nemlig tage ham dværgen der. Løb ned, blitse der, løb op, aflevere. I et handoff, løb op, kast bolden til ham der. Løb op, spurg. Han skal ikke følge med. Nej, så det er godt. Han har ikke brugt nogen rerolls. Skal ikke løbe den nu. Tak, tak. Nå, lad os tage en, som er gang. Ja, tak. Ud med. Knockout. Så skal han bare kun tage godt det. Sådan. Thank you.
Nå, men jeg fik ham da til det, jeg ville. Skal vi se her. 1, 2. Gerne se, om vi kan få nogle flere ud. Nej. Helst ikke mine. Og nu er det. Der er nogen, der jumper op. Det var kun et skub. Sådan der. Han kan da heldigvis også fejle, så han bliver nødt til at bruge hele. Så skal han da også lige. Nå, skidt med det. Godt nok. Godt nok. Nej, vi er blevet nødt til at bruge skruen nu. Så vil det jo være dejligt. Nej, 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 nej. Injured. Kom, doktor. Gør han ikke. Hvad? Ingen chancer. Vi scorer. Det var rigtig godt. Det var ikke så godt, men... Og han har også en mand ude, så han har også en mand. Så selvfølgelig får han væk sin spiller tilbage der.
Det er egentlig godt. Ja, så bliver det jo spændende at se, hvordan det stiller op. Det var hurtigt overstået. Okay, fik vi en tur mere. Det var ikke planen. Ja, ej, det var ikke min. Knockout, ja. Heldigvis ikke værre end det. Heldigvis ikke værre end det. Sådan der, så gik der video over det. Eller hvad? Det gjorde der ikke. Interessant. Skal jeg tænke mig om? Ud med ham. Nå, godt. Hvis jeg går herop. Ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Nå, jeg går herop. Så har jeg ligesom låst nogle af de spillere der, så kan jeg måske, hvis jeg endda er ekstremt heldig, fordi han har kun en tur tilbage. Det har jeg også, men jeg kan jo være heldig af... Men det var det. Skal jeg break tackle med ham der? Og så bliver printeren lige renset. Kom så. Ej, han er blok.
Tak. Interessant, interessant. Nå, men vi bliver nødt til at prøve et eller andet. Vi skubber ham derned på stående. Vi skubber ham. Vi følger. Kom så. Vi prøver, se hvad der sker. Det går ganske galt. Det var hans sidste tur. Det var det måske ikke. Jo jo, hit it! Og så skal jeg starte med bolden. Nå, men i mindste fik jeg min knockout-spiller tilbage. Han får nok også sin. Ja ja. Det tvivlede vi jo ikke på. Hvor den brændte som en kræmper. Hvem er ude her? Nej, det er okay. Det er okay. Ja, han har kick. Ja, selvfølgelig får han blitz, det er jo klart. Fejl, fejl nu. Han laver den fejl igen, at han hiver alle sine folk frem her, så jeg kan jo hurtigt, i teorien, kom bagom her, altså kom ud af det der, slå ham derned, og så han derude. Så følg med. Ja, tak. Ud, der kommer ud. Injured. Ja tak. Nix næste game, bruger han med ude. Okay, to der. Væk. Herover. Følg efter.
følge efter. Han glemmer, at jeg har Mighty Blow på stort set samtidig med mig. Kom så. Han har ikke et eller andet dodge for lov, vel? Ej, hold nu op. Og så er vi væk igen. Jeg kan selvfølgelig stadig gå efter mig her. Stadig. Jeg har godt nok været glad for at være Wild Animal, må man sige. Så kan han jo så løbe op og blive sådan der. Men det er stadigvæk. Stunt. Det var godt, jeg fik så mange ud. Jeg kan bare ikke lave ballade med min folk. Ah, hun nu op. Hvorfor skal alting lykkes nu? Det var jo ikke meningen. Gør noget andet, så. Kom, break. Godt nok glad for at være Wild Animal. Bare have et skub der. Det der, det virker også fint. Nej, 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 nej. Ej, jeg er dobbelt et. Oh.
Nu gav han jo snit dodge ud, og så pass bolden over. Og det var da altid noget. Nej, dobbelt fejl. Så griber han den. Ud med kampen. Chancen. Ud med. Ja, tak. Jamen, det var da utroligt. Må vi håbe på, at han failer dodge. Sandsynligheden er jo nok ikke så stor. Jeg er stadig i en injured, og han er så knocked out. Han har 4 ude. Uh,
og heldigvis masser af tid til at score en gang til, så vi i det mindste får 2-2. Sådan det er. Han har heldigvis kun ét team rule tilbage. Og jeg har dodge. Godt tak. Følger han med? Gør han. Gør han så herovre. Så slår han en lille. Eller en perle. En perle. Med.
Kaste en bold, det er åbenbart ikke nogen spidskompetence. Det gør ikke så meget. Man kan jo bare løbe hen og tage den. Det skal han bare kunne samle op. Åh nej. Så kan han godt. Så kan han godt flytte rundt. Nej, det skulle jeg ikke gøre. Skal vi lige tænke os om her og spille smart. Ja, det har tænkt nok, at han ikke helt samt nok. Åh, guderne. Åh, det er guderne. Prøv du bare sammen med. Rundt til sidste reload. Gør han dog ikke. Ja, tak. Injured. Det kan vi lide. Det var vigtigt.
For satan. Jeg tror han vinder. Det er jeg ret sikker på. Ja, han gør. Jeg kan ikke samle bold op. Han vinder på, at jeg ikke kan samle bold op. Sådan er det. Nu gør ham der at løbe ned og lave ballade. Det var da voldsomt irriterende. Det var lidt ærgerligt. For ikke at sige meget ærgerligt, men sådan er det. Det var ikke meningen, men sådan er det. Ærgerlig. Det var ikke planen. Nå, til gengæld så fik han det jo så. Most value for players, og vi er i gang igen. Han fik et level, så kan han da, må vi se hvad vi får. Ja, så skal vi bare have blok. Vi skal bare have blok. Ham her, han er ude ved næste kamp. Spørgsmålet er, om jeg skulle købe mig en hopkobling mere. Og så vil jeg prøve at se, om når han stiger level, at jeg gør ham til dirty player. Det kunne være, at det ikke var så dumt en idé. Nå, men her er det Jakala, der siger tak fordi I så med. Husk at abonnere på kanalen, hvis I vil se meget mere blog på, både herfra og så fra mit engelske team Knights of Hell, som spiller i Fun League. Indtil næste gang. Hej hej.